På Matematik C får du brug for et CAS-værktøj. Et CAS-værktøj er et avanceret matematikprogram, som kan noget mere end en almindelig lommeregner. Populært sagt kan man sige, at den kan regne med bogstaver. På det her kursus der vil vi undervise i værktøjet, der hedder TI Inspire CAS. Og det skal du selv anskaffe dig. Det er ikke helt gratis, men du kan leje det i et år, og så er det overkommelige pris. Hvis du søger på TI Inspire CAS Student Software, så kommer der nogle hits op, som de her for eksempel. Og jeg kan se, at der er i hvert fald en annonce, hvor man kan få softwaren for 163 kroner, og det er sådan en etårig leje. Man kan også afprøve softwaren gratis i 30 dage. Men lad os prøve at gå ind på den her annonce. Der er sikkert andre annoncer, og det her er bare et eksempel. Så her kan man få den, når man downloader den med det samme. Og der er faktisk også noget hjælp til at installere både på PC og på Mac. Hvis man ikke har råd til lige at købe programmet her og nu, så kan man starte med at downloade den her 30-dages prøveversion. Igen, vær opmærksom på, at det er CAS-delen, fordi TI Inspire findes faktisk også uden CAS. Og den er ikke god nok. Så sørg for, at det er TI Inspire CAS og Student Software-versionen til det operativsystem, du nu bruger. 30-dages prøveversionen er fuldt funktionsdygtig, og den holder bare op med at virke efter 30 dage. Så skal man købe softwaren og kan indtaste en aktiveringskode derefter. Så man skal ikke til at installere en gang til, man kan bare taste en kode ind. Ja. Når I har installeret programmet og startet det første gang, så ser det formodentlig sådan her ud. Der er nogle forskellige faner herover. Der er faktisk også nogle faner nedad. Der er en menu heroppe. Og så er der det her område herinde, som sådan set er det, hvor vi vil skrive i. Det her, vi arbejder i. Lige nu er den som default indstillet til håndholdt visning. Det vil sige, det er sådan, det ser ud, hvis man havde programmet på en håndholdt enhed, en lille enhed, ligesom en lommeregner. Men det er ikke det, vi skal arbejde med. Så gå lige op her og siger nyt TI Inspire dokument sidestørrelse til computer. Sådan. Så kommer der et nyt dokument. Vi kan se, nu er vi på dokument 2. Og vi kan se, at nu er der blevet meget bedre plads til at skrive på her. Det andet dokument, det kan vi så bare slette. Sådan. For nu ikke at skulle gøre det her hver eneste gang, man starter programmet, så vil jeg anbefale, at I går op i det menupunkt, der hedder Fil, og så Indstillinger, og Indstillinger for sidestørrelse, og så vælger, at programmet skal oprette alle nye dokumenter i sidestørrelse til computer. Så trykker OK. Sådan. Så skal vi tilføje det, der hedder en applikation. Der findes forskellige applikationer her. Der er nogle steder, man kan tegne grafer eller trekanter og regneark og den slags. Men den vi skal kigge på her i den her video, det er den, der hedder Noter. Noter-applikationen er nok den, I kommer til at arbejde mest med, eller det er i hvert fald en af de vigtigste, fordi der kan man skrive tekst og lave beregninger i. Så tekst og beregninger kommer til at stå sammen. Så lad os prøve at skrive lidt tekst. Og når vi skal lave beregninger, så skal man indsætte det, der hedder et matematikfelt. Og det gør man ved at holde Ctrl og M nede samtidig. Altså de to taster, Ctrl-tasten og M-tasten. På en Mac er det Command og M. Så bliver der oprettet et matematikfelt, og det jeg skriver herinde, det kan jeg regne på. Så jeg kan for eksempel skrive 1 plus 2, og hvis jeg så trykker Enter, ja, så regner den ud af de tre. Jeg kan prøve at lave et andet eksempel, hvor det er nogle, lad os tage et kommatal, 123,4,
Og læg mærke til, at jeg skriver kommaet som et decimalt punktum. Så decimalt kommas bliver altså skrevet som punktum. Og det skal ganges med, nu skriver jeg stjerne. Så bliver der, altså jeg taster på stjernetasten, og så bliver der skrevet et gangetegn. 5,6. Altså 5,6. Ikke? Så 123,4 gange med 5,6. Trykker enter, og det bliver regnet ud. Som default skriver TI's Buyer altid sådan en lille trekant her. I virkeligheden ville vi jo egentlig gerne have, da det her er en simpel udregning, at der stod lige med i stedet for. Så hvis jeg nu højreklikker her i matematikfeltet og vælger attributter, så kan jeg i stedet for at indsætte den lille trekant, så kan jeg vælge et lighedstegn. Sådan. Jeg kan også gå op og skrive mere til her. Hvis jeg nu gerne ville have skrevet plus en fjerdedel for eksempel, jamen, så kan jeg skrive en fjerdedel og bruge den her skråstreg fra tastaturet. Hvis jeg så trykker enter nu, så kan man se, at Inspire automatisk ændrer det til en matematisk, mere matematisk korrekt notation og skriver 1 og så brøkstreg 4. Og læg mærke til, at facit også bliver opdateret. Lad os prøve at skrive noget mere til. Minus 1,5, altså 1,5. Og nu vil jeg gerne opløfte 1,5 i anden. Altså, jeg vil gerne have, at 1,5 bliver ganget med sig selv. Og potensopløftning, den har sin egen skabelon herover, hvis man finder det faneblad her, som har ikonet, der er en lille bog, og ind i matematikskabeloner, så kan man finde den her. Så dobbeltklikker på den, så dukker der en plads op her, hvor jeg så kan skrive 2, 1,5 i anden. Enter er lige med 689. Det her program kan jo også regne med bogstaver, så lad os se på et eksempel, hvor vi gør det. Ja, nu skiftede farven pludselig til blå, men man kan jo bare lave farven om her. Sådan. Igen indsæt et matematikfelt med Ctrl-M eller Command-M på en Mac. Og så skriver jeg noget, hvor der indgår nogle bogstaver. Skal vi sige 8 gange A plus 6 gange B minus 4 A plus B. Der er nogle A'er og nogle B'er, og hvis jeg nu trykker Enter, så regner Inspire ud, hvor mange A'er og hvor mange B'er er der. Der er 8 A her, og der er minus 4 A, det vil sige, der er 4 A i alt. Der er 6 B plus B, det vil sige 7 B i alt. Så den har altså regnet på det her bogstavudtryk. Jeg prøver at tage et andet eksempel. Man kan bruge alle mulige bogstaver. Nu har jeg brugt A og B, men jeg kan jo tage X her. 7 gange X. Jeg behøver faktisk ikke skrive gangetegnet. Minus 2 gange en parentes. X plus 1. Parentes slut. Det kan Inspire også godt regne ud, at det giver 5X minus 2. Ja, lad mig tage et sidste eksempel, hvor jeg skriver en formel op. BMI for en person kan beregnes med en formel, og jeg indsætter igen et matematikfelt med Ctrl-M eller Command-M. BMI er lige med, og nu har jeg brug for en brøk. Den kan jeg finde herovre i skabelonerne. Der er forskellige skabeloner for kvadratrådet og andre ting, men der er i hvert fald også her for en brøk. Og jeg skal have skrevet vægten, den kan vi kalde for V, og højden i anden, højden kan vi kalde for H, og så skal den lige i anden, og det var jo den skabelon herover. Jeg dobbeltklikker, og i anden. Sådan. Hvis nu jeg trykker enter her, så gentager den bare formlen, fordi det her det er jo en formel, det er jo ikke en decideret beregning. Så derfor så står den bare to gange, og det ser jo lidt overflødigt. Så jeg kan lige slette det her, og så bare i stedet for at trykke på enter,
så kan jeg bare hoppe ud af den. Så står den på den her måde. Læg mærke til, at mit store BMI her blev ændret til små bogstaver. Sådan er det i Inspire. Den kan jeg kun håndtere små bogstaver. Man kan så eventuelt ændre på det ved at sige, okay, nu sletter jeg det her. Så hopper jeg lige med piltasten en gang tilbage, så jeg faktisk er uden for matematikfeltet. Og så kan jeg skrive BMI uden for matematikfeltet. Og det bliver så stående med store bogstaver. Ja. Så har I, når man så har lavet nogle beregninger og skrevet noget tekst her, så skal man jo have gemt sit dokument. Jeg vil lige sige, sådan et Inspire-dokument, det kan godt bestå af flere sider. Her er der kun én side, og i nogle senere videoer, så vil jeg vise, hvordan man kan indsætte flere sider og indsætte flere opgaver også. Men nu skal vi have gemt det her Inspire-dokument, og det gør man på helt sædvanlig vis ved at gå op i fil og sige gem dokument. Og så gemmer man det, hvor man nu gerne vil have det gemt henne. Det behøver jeg ikke lige gøre her. Og når I skal aflevere det, så skal I ikke aflevere det som et Inspire-dokument, fordi når I gemmer her, kan lige prøve lige en gang til gem dokumentet, se, så bliver det gemt som et Inspire-dokument, TNS. Efternavnet TNS, det er et Inspire-dokument. Men når I skal aflevere Inspire-besvarelser, så skal I aflevere dem som PDF-filer. Og det gør I, så I skal altså konvertere det her til en PDF. Og det gør I op i fil, så vælger I udskriv. Hvis man ikke har den her udskriv-mulighed, det kan nemlig godt tænkes, at den ikke er hos jer, så er det fordi, der ikke er installeret en printer på jeres computer. Så skal I installere en PDF-printer, og den kan man bare finde. I kan bare google PDF-printer, og det kan være helt gratis. Og så installere den, så kommer det her menupunkt frem. Så udskriv. Og så skal man lige lægge mærke til, at alt det, man gerne vil have med, det er her. Se, den her side, den kunne jo godt, jeg kunne godt have skrevet så meget, at der faktisk ikke rigtig var plads inde i den her ramme. Og så er det vigtigt, at man til udskrift vælger udskriv alt. Og ikke bare udskrive det, der er synligt. Men det må man lige selv kigge igennem, om det hele kan ses. Så skal man gå ned her, hvor der står gem som PDF. Og så kan man gemme sit dokument. Et passende sted. Og jeg annullerer lige her. Så på den måde, så får man en PDF-dokument, som man så efterfølgende kan aflevere. Ja, så det var lidt hurtigt om TI Inspire, altså det CAS-værktøj, som I skal bruge, og lidt hjælp til at komme i gang med det, altså få det hentet og installeret, og lige lave de første øvelser i det.